E-sportsklubben vil gerne udtrykke vores dybfølte tak til alle vores fantastiske samarbejdspartnere. Jeres støtte til vores Knæk Cancer-indsamling har haft en uvurderlig betydning for os som forening. Men også for den fællessag, vi alle står bag. Kampen mod kræft. Gennem jeres opbakning har vi kunne bidrage til et formål, der berører så mange mennesker, både lokalt og nationalt. Kræft er en sygdom, der rammer på tværs af alder, baggrund og familie. Derfor betyder det utrolig meget for os, at vi sammen kan være med til at gøre en forskel. Det er i fællesskab, at vi kan skabe de stærkeste resultater, og vi er stolte af at have jer med på holdet. Hver eneste krone, hvert eneste bidrag og hver eneste handling tæller. Og med jer som støtte har vi vist, at selv en lille øforening kan være med til at løfte en stor sag. På vegne af e-sportsklubben skal der lyde et kæmpe tak. Vi glæder os til at fortsætte samarbejdet med jer og til at stå sammen i mange flere gode initiativer fremover. Sammen kan vi gøre en forskel. Sammen kan vi knække cancer.